Københavns borgmester, Sophie Hæstorp Andersen. Og så er det, vi venter på nu, det er, at statsminister Mette Frederiksen tager ud. Det gør hun her. Du ikke bare gjorde det. Du gjorde det for anden gang på bare 2 år. Du var en verdens hårdeste cykelløb. Det mest prestigefyldte. På vegne af hele Danmark. Kæmpe tillykke. Jeg er stor fan af dig. Og jeg er ikke den eneste. Du har mere end noget andet vundet alle danskers hjerter. Og vi er så stolte af dig. Endnu en sommer har danskerne siddet uge efter uge på det yderste af stolene. Og ikke mindst fulgt din respektfulde og fantastiske kamp mod Pogacar. Vi har bævet undervejs. Så er der blevet råbt lidt i stuerne. Efterfølgende danset, når du har givet ham og andre konkurrenter baghjul. Der skulle ikke mere end den 5. etape til, før at du satte kursen direkte mod Paris i gult. Og mens du klædte dig i gult, så klædte alle vi andre os i rødt og hvidt. Ikke mindst alle dem, der tog til Frankrig, og alle hjem i stuerne. Og det er altså ikke kun os danskere, som du har imponeret. Du sætter præstationer i relief, når udenlandske medier har omtalt dig som en cykelrytter fra en anden planet. Ja, sågar fra en anden galakse. Men for mange af os danskere, der er du jo også bare Jonas fra Glyngøre. Hvor du endnu bor sammen med de vigtigste mennesker i dit liv, din kone og din datter. Vi kom på fornavn også med jer, Trine og Frida. Du er en mand med begge ben på jorden, hvis man ellers kan sige det om en cykelrytter. Du er beskeden, du er ydmyg, du er utrolig sympatisk og ordentlig, en god holdkammerat, og så er du afholdt. Og så er du en slider. For tingene er selvfølgelig ikke kommet nemt til dig. Det kan godt være, at den anden sejr, Tour de France, ser nem ud, men det ved vi selvfølgelig godt, den ikke er. Du har virkelig knoklet. Bogstaveligt talt klatret op ad bjerget, og haft den der fuldstændig ukuelige vilje og evne til at realisere din drømme. Og det aftvinger respekt. Og på den måde er du blevet en rollemodel for rigtig, rigtig mange, både i Danmark og i udlandet. Men du er ikke den eneste rollemodel, der er her i dag. For tænk engang, i vores lille bitte, utrolig flade land, der har vi i år haft hele 11 ryttere med i Tour de France. Udover dig, Jonas, så er det endnu en Jonas Grækgaard, det er Antor Charmi, det er Christoffer Juel Jensen, det er Mikkel Bjerg, Søren Krav Andersen, det er Magnus Kort, Michael Mørkø, det er Mathias Sjelmose, og for uden Jonas, så har 2 andre ryttere oven i købet også vundet etaper i år. Det er dig, Mads Pedersen, og så er det Kasper Askren. Flere af jer er med her i dag. Vil ikke lige give alle de andre ryttere en kæmpe, kæmpe hånd også. Jeg har bidt mærke i, Jonas, at hver gang du bliver spurgt om, ja, hver gang, de 2 gange, men det begynder at være hver gang, du vinder Tour de France for os danskere. Når du bliver spurgt om, hvordan er det så at vinde turen, så svarer du altid med et vi. Og det fortæller på en meget, meget fin måde historien om os danskere. Og det gælder også i andre ryttere, og vi beundrer jer. I har alle sammen leveret nogle meget imponerende enkeltmandspræstationer, men I fortæller også historien om, hvor meget cykelsport også er en holdsport, som handler om sammenhold og fællesskab og om at præstere i flok. Det har I vist på jeres respektive hold. Og som du fortalte sidste år, da du stod her på Rådhuset, da du havde vundet Tour de France første gang, så sagde du, at din og mange andre rytteres bedrifter i høj grad er resultatet af alle dem, der er bag ved jer. Også for dengang, hvor I var små og endnu ikke overhovedet turde drømme om en dag at stå og vinde enten en etappesejr eller Tour de France. Det er de hundredvis, det er de tusindvis af frivillige rundt omkring i hele Danmark, som også når det regner og sneer står derude, der er en af de vigtigste årsager til, at I kan stå her i dag. Så kære Danmark, giv lige alle vores frivillige
Både trænerne, hjælpetrænerne, alle dem, der laver mad og gør rent og rydder op og organiserer træningstur. Giv lige det frivillige Danmark en kæmpe stor hånd. Tak til jer 11, der på fornemmeste vis har repræsenteret vores flag ved turen. Og et stort held og lykke til jer to, Cecilie Utrup Ludvig og Emma Norsgaard, som i disse dage gør det ved kvindernes Tour de France. Og så til sidst selvfølgelig en kæmpe stor tak til dig, Jonas, der endte med at stå allerøverst på podiet i Paris igen som en fantastisk repræsentant for Danmark. Takket være alle jer er vores lille land i dag blevet en supermagt inden for cykelsporten, beundret af hele verden. Tillykke og tak for ordet. Så nyde ordene altså fra statsminister Mette Frederiksen, og det går rapt derudad i dagens program, for nu er det nemlig kulturminister Jakob Engel-Schmidt.